Det ved jeg ikke lige, hvad jeg gør. Jeg spiser bare lidt af dit slik. Nej, for lille scheisse. Du går lidt hjem på jorden. Det der, det er kagen over alle kager. Så jeg tænkte i dag at vlogge videre. Jeg har nemlig haft vlogget her i sommerhuset i 3 dage, tror jeg. Så hvis ikke I allerede har set den, så vil jeg anbefale at gå ind og se den første sommerhusvlog. Og jeg står lige i gang med at lave mit sædvanlige morgenmad. Jeg laver legit altid det samme. Men her ved 11-tiden, der skal vi på noget, der hedder Ravgården. Honestly, lidt i tvivl om, hvad det er, men noget med noget rav. Og så ved jeg, at ved 5-tiden, der skal vi over bowl. Det plejer vi altid at gøre her om onsdagen. Og så efter bowling, der skal vi så over have sådan noget buffet-agtigt noget. Det gør vi altid. Så skal vi faktisk også på påskejagt i dag, eller hvad fanden man kalder det. Vi plejer altid, at min mor, hun ligesom går ud og lægger en hel masse forskellige små chokoladepåskeæg rundt om huset. Og så skal vi så ud og finde dem, mig, Holly og min fætter kusine. Så det bliver også mega hyggeligt. Det elsker jeg. Så vi skal faktisk ret meget i dag, men nu vil jeg lige få sat mig hen og få spist min morgensmad og lave videre på mit hækleprojekt. Jeg har lige købt sådan en måneds Netflix, så jeg bare ikke har med at se alle Studio Ghibli-filmene. Så i går der så jeg Spirited Away, og i dag der ser jeg så Ponyo. Og så kan jeg også lige hurtigt vise mit nye hækleprojekt, jeg er gået i gang med. Hvis I har set min sidste vlog, så blev jeg nemlig færdig med en rød bluse, jeg havde hæklet. Og nu er jeg så gået i gang med en ny, så det her tænker jeg nok bliver en bolero. Jeg ved ikke, hvor godt man kan se det, men den ser sådan her ud indtil videre. Det eneste er, at jeg har bare ikke helt nok af det her garn. Altså sådan, jeg har det her, og så har jeg den her. Og jeg tror bare ikke, det er nok til at kunne lave lange ærmer. Så jeg er sådan lidt i tvivl om, sådan, når jeg er færdig med det her garn, hvad jeg så skal gøre, sådan, skal jeg så bare have en anden farve ind, eller hvad fanden gør jeg? I don't know. Nu vil jeg i hvert fald bare lige sådan lave lidt videre på det, spise min morgenmad og se noget på den jo. Yes! Let's go! Oh my god! Nej, Emily! Sidder sgu da egentlig. Der er en helt herinde. Jeg skynder mig at snatche den ind. Nej! It is the telling time. It's telling time. Scheisse. Holly, skulle man lige. Nej! Jeg spiser bare lidt af dit slik. Nej, Holly! Hey, Basse, vil du også have et stykke, men det må... Nej, okay. Nej, hun vil have et stykke af Holly. Eller så kan du holde den, og så kan jeg sige det. Ah, okay. Altså, hvor du holdt ved os. Arr. Du tænkte bare, at jeg var sådan mega sådan, it's all about me. Ja, sgu da. Nu klokken vil være 5, og vi skal over bowl nu, og så bagefter så skal vi over have buffet. Og kan vi ikke også tage over på Tarzan Bay? Jo. Fordi det plejer vi altid at gøre, når vi har... It's sådan, a tradition. Ja, når vi har spist, så plejer vi to og Max at tage over på sådan en Tarzan Bay, der er lige ved siden af der, hvor vi skal spise buffet. Så ja, men nu skal vi skynde os ud, fordi de andre er faktisk klar, så... We're gonna go now. Look at these fashionable shoes. It's time for the Tarzan Bane. Er du med eller hvad? Du går legit på jorden. Jeg lander tilbage. Jeg føler mig en baby, lige som en babyblæ. En love med sådan nogle små creepy dukkehoveder. Den her, den er sygt nice. Altså, jeg er bare en love med sådan den her type skåle og tallerkener, sådan med frugt. Det synes jeg bare er så flot. Havde jeg plads, så kunne jeg godt finde på at købe sådan et her æsel. Det må jeg så bare sige. Fuck, den er så ude.
Det var egentlig meningen, det her det skulle blive til en buleve, men jeg har brugt alt garnet nu, så jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre med sådan resten af ærmerne, men nu vil jeg lige prøve den på for at se, sådan, hvordan den sidder, fordi jeg gør ikke ud for nogen opskrift. Jeg hækler bare, så håber jeg, at det bliver til noget. Okay, den ser sådan her indtil videre. Lige nu er den meget sådan wobbly, fordi at jeg lige har lavet den, så den skal lige altså vaskes og så lægges ud, sådan, så den bliver lidt mere sådan straight-agtig. Så det må jeg lige have fundet ud af, sådan, hvad fjenden jeg lige gør med den her. Altså, hvis jeg virkelig vil, så kan man faktisk godt stretch den ud, så den ligesom er helt lang, men altså min plan med den var bare lidt, at den skulle være sådan meget stor, men altså I don't know, måske ender jeg med bare sådan at stretch den ud sådan her. Jeg synes, det er lidt svært, fordi jeg kunne bare også godt lide, når den var sådan altså noget bredere, og så er det jo bare, at jeg sådan stretcher det sådan her ud. Sådan kunne jeg egentlig bedre lide det, hvis den så bare havde altså været længere, så jeg ved ikke lige, hvad jeg gør. Men jeg kan virkelig godt lide den her sådan sammensætning af de her sådan tre forskellige slags garn af det faktisk. Og nu tænker jeg, at jeg vil smutte ud i stuen, fordi min mor har lige bagt kanelsnegle. Skal vi ud og køre bil? Hvad? Skal vi ud og køre biler? Jeg er også virkelig in love med den her. Jeg ved bare ikke, hvad fjenden jeg skulle bruge den til. Jeg prøver også lige at se de her små brød, svamp og dumplings af keramik. Jeg har også lige fundet sådan nogle her katte-postkort. De er seriøst freaking cute. Sådan en her i min lille journal. Det der, det er kagen over alle kager.